Hej og velkommen til Papskubbers hurtige gig på Lords of Waterdeep. I Lords of Waterdeep kæmper I om at blive den mest indflydelsesrige fyrste i Dungeons and Dragons byen Waterdeep. Brættet forestiller byen Waterdeep, og der er en masse bygninger, som du kan stille dine agenter ind i, for at rekruttere eventyr til din egen lille krog. Senere sender du eventyrene ud på mission, og først når du kan stille den helt rigtige kombination af eventyr, løser du missionen og får point for det. Når det er din tur, placerer du en af dine agenter i en bygning og udfører handlingen. Du kan enten score nye ressourcer, missioner, opføre en ny bygning på brættet, eller spille et af de intrigekort, du har på hånden. For eksempel at stjæle ressourcer fra en af de andre fyrster. Har du efterfølgende eventyr nok til at løse en af dine missioner, kan du sende eventyrene afsted og få point for dem. Vælger du at opføre en bygning på brættet, falder der noget af til dig, hver eneste gang en af de andre vælger at placere en af deres agenter på din bygning. Hver fyrste har en skjult identitet og optjener point på en hemmelig måde. Det er derfor vigtigt, at du husker, hvilke ting det er, din fyrste tjener point på undervejs. Spillet slutter efter den 8. runde, og vinderen er den med flest point. Så enkelt er Lords of Waterdeep.